til den her video. Lige nu er vi i et anime-sted. Og så der er mange sjove ting herinde, hvis I kigger i baggrunden også. Jeg kan lige vise jer lidt. De er meget pæne. Så har jeg også fundet det her. Hvis I spiller det her spil, der hedder Gacha Impact, så kender I hende måske. Det spiller rigtig sjovt. Man kan ikke spille det her i Kina, men det er mit yndlingsspil. Der er også hende her. Måske har I hende. Jeg har ingen af dem. Jeg kan lige se, om der er flere. Det ligner det ikke. Okay. Nu går vi lidt rundt og kigger. Det er anime. Wow, fine poser. Nu går vi over til et eller andet show. Er det ikke derovre, musikken kommer fra? Eller sådan, hvor man kan tage billeder eller bare hygge. Jeg det er ikke helt. Se derovre, der er nogen, der klipper, hvis jeg lige kan. En lige her. De er meget pæne. Skal vi gå her og kigge det? Der går hun. Der er godt nok mange mennesker. Der skal man stå i kø, ikke? De er pæne. Wow, se lige hende. Hun er så pæn. Der er fuldt nogle af alle de flotte udklædninger, de har, ikke? Og han er også rigtig pæn. Hun er fra Naruto, tror jeg. Eller han. Jeg ved det ikke. Jeg har aldrig set så mange før. Wow. Og hun er også meget pæn, hende der. Der er en fra Gacha Impact. Det spil, jeg elsker. Endelig har jeg fundet nogen fra Gacha Impact. Ja, hun er også fra Gacha Impact. Hende der har jeg i Gacha. Nej, det er Kaio. Og flere fra Gacha Impact derovre. Den kommer du til at se senere, skat, når der kommer videre i Naruto, ikke? Ja. Jeg er kun nået til noget med 100. Jeg tror 137 eller noget som det. Okay, let's gå lidt mere rundt nu. Jeg har set meget Naruto. Cirka 137. Men der er stadigvæk ikke ham der Obito. Lad os lige kigge lidt herover. Der er en fin lille butik. Hvad simpelthen noget fra Gacha Impact? Det spil, jeg spiller. Det er ikke et computerspil, så jeg kan sagtens spille.
Jeg spiller ikke på computer. Ja, det er rigtig flotte. Det er bær. Ja, det er meget flotte, ja. Det fint, at hun er også meget flot. Se, hende der. Hun er fra Monster High. Naruto. Naruto. Fra Naruto. Nu har jeg lært Naruto fra Naruto. Ja. Farvel til den her video. Der er med filmen. Sasuke og Obito. Der er rigtig mange stadig. Vi kan lige se det sidste par.